Reaktionshastigheder. Formålet med vores forsøg er at vise forskellige reaktionshastigheder, blandt andet afhængig af forskellige temperaturer. Vi vil undersøge reaktionen mellem hydrogenioner, protoner, hydroner og thiosulfationer. Undersøgelsen går ud på, at vi ser, hvordan reaktionshastigheden afhænger af reaktantens koncentration, og at vi dermed kan fastlægge hastighedsudtrykket. Desuden skal vi undersøge, hvilken virkning temperaturer på 35, 45 og 55 grader kan påvirke den her reaktionshastighed. Vi vil lave en række forsøg, hvor vi med god tilnærmelse sørger for, at ændringen i thiosulfationen-koncentrationen er den samme. Det her kan lade sig gøre, da denne koncentration svarer til det tidsrum, delta tid, hvor der er dannet så meget frit svovl, at vi ikke længere kan se gennem opløsningen. Det vil sige, at størrelsen af svovl er konstant i alle de udførte forsøg, og 1 år delta tid kan derfor bruges som et mål for den her reaktionshastighed, som vi gerne vil finde. Okay, lad os komme i gang med at se på målingerne. Vi har lavet 3 serier målinger. Vi har lavet en, hvor vi varierer koncentrationen af H+-ionerne, mens thiosulfationerne og temperaturen altså holdes konstant. Så har vi lavet en måling, hvor vi varierer thiosulfationerne, mens H+-ionerne og temperaturen holdes konstant. Og til sidst har vi lavet en, hvor vi faktisk varierer temperaturen mellem de her 35, 45 og 55 grader, mens vi holder koncentrationen af H+-ioner og koncentrationen af natrium-thiosulfationerne konstant. På vores første graf over koncentrationen af H+-ioner kan vi se, at jo højere koncentrationen er, jo hurtigere går den her reaktionshastighed altså. Så vi lige tager et kig på vores næste. Det er thiosulfationerne, vi har her. Og vi kan se, at den samme tendens sker igen, når vi øger koncentrationen hernede. Jamen altså, så kan vi også se, at reaktionshastigheden den stiger. Den sidste graf har vi her, og det er altså temperaturerne, vi har herhen af x-aksen. Og vi kan se, at der er gået lidt galt i vores forsøg, fordi at faktisk burde de ligge nogenlunde på linje med hinanden og stige eksponentielt. Det gør de ikke, og det kan skyldes fejlkilder. Men vi kan dog alligevel se, at der er en tendens til, at når temperaturen den øges, jamen så stiger reaktionshastigheden også. Vi kan se her, at reaktionshastigheden er ikke særlig høj ved 20 grader, men hvis vi derimod går op og ser på, hvor høj reaktionshastigheden er, når den er på 55 grader, så kan vi altså se, at der er sket en markant forskel. Teorien bag forsøget er således, at når man tilsætter hydrogenioner i form af syre til en opløsning, i vores tilfælde er det saltsyre, og hvis man så tilføjer den her saltsyre med hydrogenioner i til en opløsning, der indeholder thiosulfationer, så vil der ske det, at der dannes frit svovl, svovldioxid og vand. Og reaktionsskemaet for den her proces, det er tegnet her. Og vi har vores 2 H+-ioner, som selvfølgelig, som sagt, reagerer med vores thiosulfation, som er negativ. Og der sker så det, at der bliver dannet frit svovl, som altså bemærkelsesværdigt er i fast stof. Og det er jo det, der gør, at vores opløsning den ikke længere bliver gennemsigtig, når den her reaktion den er sket. Og så har vi vores svovldioxid og vores vand. Ja. Vi har også en formel, der kan beskrive den her reaktionshastighed, og den er skrevet her, hvor der står, at hastigheden er lige med -0,5 ganget med H+ over T, og det er altså det samme som minus thiosulfaten over T, og så videre herhen af. Så det er altså et udtryk, som vi kan bruge omkring den her
gennemsnitlige hastighed for alle vores reaktanter herhen. Sådan. I det forrige skema, eller i de forrige grafer, jeg viste, kunne vi altså se de her stigninger i vores reaktion. Og hen ad x-aksen havde vi de her forskellige koncentrationer, som vi har brugt for både HCl og thiosulfat. Og der er altså en generel formel, som vi har brugt for ligesom at udregne de her koncentrationer. Vi har taget koncentrationen af det pågældende stof, selvfølgelig. Men det har vi kunnet regne ud ved at sige, at vi har taget stofmængden af det her stof og ganget det med volumen af stoffet. Når vi så har gjort det, så har vi divideret det med volumen af hele blandingen. Det vil sige altså både vores HCl og vores vand og vores thiosulfat. Vi så også, hvordan reaktionshastigheden den steg væsentligt, når temperaturen den blev øget. Og det kan ske af mange årsager. Øget temperatur kan eventuelt gå ind og påvirke reaktionernes spontanitet, og nogle reaktioner de bliver først spontane, når der nås en bestemt temperatur. Ligevægt det indstiller sig også hurtigt, og partiklernes gennemsnitlige hastighed øges. Og det er jo også meget logisk, når man tænker på, at reaktionshastigheden bliver hurtigere. Desuden så er der flere af de her partikler med både semi-høj og høj energi, jo får tilført endnu mere energi fra den her øgede temperatur. I vores forsøg er der selvfølgelig nogle fejlkilder, som i alle mulige andre forsøg. En væsentlig fejlkilde kan være, at de her reaktioner de er altså på øjemål. Det vil sige, at vi har haft stopur, mens vi har stået og kigget på, hvornår reaktionen den skulle forsvinde. Og det gør selvfølgelig, at der kommer en usikkerhed i det, at vi har målt reaktionen på øjemål. Derudover kan temperatursvingninger være en fejlkilde, fordi at vi jo ser, at temperaturændringer har en stor effekt på den her reaktionshastighed. Og vi har blandt andet haft de forsøg, hvor der skulle være en temperatur på 35, 45, 55 grader. Og hvis de her temperaturer måske har ligget over eller under de grader, vi har målt for, jamen så vil der også komme en usikkerhed i, at vi måske ikke vil kunne skelne dem så meget fra hinanden, og vi vil ikke ligesom kunne komme frem til den tendens, det vil have med at øge temperaturen med lige præcis 10 grader, fordi at vi har jo den her tommelfingerregel, der hedder, at når man hæver temperaturen med 10 grader, fordobles reaktionshastigheden. Og hvis den så ikke har været præcis hævet med 10 grader, eller den måske vi har haft en opløsning, vi har varmet op til måske 40 grader, og så den måske har stået og tabt lidt af sin energi og varme, så ja, der kan i hvert fald være en fejl kilde i det også.